rundt og ligge på siden her, ikke? Fordi han er jo stærk. Ligesom den store bliver det en udfordring, ikke? Er I klar? Så det jeg gør, det er at have fat i brystkassen på ham her for at kontrollere ham. Så tager jeg den nederste arm og skubber rundt på den anden side og trækker ham ned rundt. Og hvis det er nødvendigt, så bliver jeg nede og holder fast i ham her, for at han ikke skal tage den der arm og kæmpe mig så fri, ikke? På den her måde kan jeg holde ham på siden, ikke? Hvilket ligesom er planen, ikke? Og der er ikke så meget, han bliver allerede lidt træt, ikke? Så det der er ideen her, det er ligesom med den anden, at vi skal have lukket ham sammen, ikke? Og ud. Luk sammen. Og ud. Luk sammen. Og ud. Og nu gør han det faktisk lidt selv. Ja, jeg tror godt, Elliot kan huske sidste gang, han var her. Ud. Så jeg bruger simpelthen tæppet til at glide, så det ikke er så stor en gang. Okay? Okay. Og så er det rundt på den anden side, så slipper jeg ham lige fri, fordi så kan vi bruge hans egen energi til det. Ja, nu er der slet ikke så stor kamp om. Så gør vi det nemlig fuldstændig det samme til den anden side. Så laver han det der med benene. Så der skal man nogle gange være lidt hurtig. Ind med den arm her. Ja, ikke? Men han rundt. Når nu kæmper han jo slet ikke, så nu er det dejligt nemt. Ja, ikke? Lukker ham sammen. Og og ud skal han nok komme, fordi det vil han kæmpe for at gøre selv. Ja, ikke? Men nu behøver jeg nærmest ikke at holde ham. Men ellers så tager jeg simpelthen fat i brystkassen, det er det, jeg bedst kan styre ham fra. Okay? Og så lukker jeg så med sammen enten med overkroppen, eller holder og lukker benene sammen. Okay? Indtil han begynder, for han er god til at selv at komme med i bevægelsen.